Hej. Hey. Velkommen til. Vi prøver at lave noget vlog-ish-agtigt. Jeg snakker i hvert fald lidt før træning. Jeg tror ikke om til at træne. Jeg snakker mens jeg træner. Men vi er 11 uger ude, og jeg har 11 uger. 11 dage ude, og det er sidste bendag. Volumen er helt i hus, og det rigerne er fucking høj. Så vi har riger 3-4, har vi et sæt på alt. Træningen kommer til at bestå på leg extension, calf raises, leg press, måske 2 leg press. Det gør på, hvordan midlen har det, men jeg kan ikke klare pendulen, fordi jeg har fucket lidt op, da jeg var 3 uger ude. Seated leg curl og adductor til allersidst. Og så har jeg lidt opvarmning før, som ikke rigtig kommer til at blive filmet, fordi opvarmningen var ikke. Ja, jeg håber det kan noget. Jo, og så også lige tilføje til det. Sådan, det er fucking mærkeligt. Sådan, ja, når man ser frem til bendag, og så lige pludselig ikke at have flere tilbage. Sådan, det er det. Du har gjort alt det, du kunne og skulle gøre. Så nu håber jeg bare, at man har lagt alle sine mønter i den rigtige sparkris. Og håber, man er glad for det, man leverer. Det er lidt specielt. Det er det alternative setup. Uden nogle stykker. Vi har lige sat en stik på. Nogle kort bud, de har jo se. Så har vi bare ES4. Det uge var det hele sådan. Så har vi også et sikkerhedssæt på for at holde hoften i bunden. Ud til simpelthen. Igen, der er sponsor der. Det er nice. Jeg håber ikke, jeg er for tæt på kameraet, men sidste bentræning i hus gik bedre end forventet. Det er altid sådan lidt nederen at køre riger, eller RP, eller hvad man vil kalde det. Det er sådan, måden jeg sådan har en idé om, hvor tæt på jeg er for min riger, 3-4 stykker. Det er sådan, nu bliver det sjovt, og så dem stopper. Så det er jo sådan det gode ved at være tæt på at være på enden her, udover at processen har været fucking sjov. Mega hårdt, at man har lært noget af sig selv. Men det der med, at man må sende den igen, sådan, man må træne hårdt efter bullen, selvfølgelig, eller efter preppen. Selvfølgelig skal man træne hårdt, så langt ind i preppen, man kan som muligt, for ligesom at bibeholde så meget muskelmasse og sådan noget. Men
men du skal også bare huske at trække grænsen, fordi ellers ender du bare med at sætte dig selv over, og så graver du et dybere hul, som vi alle sammen har hørt alle andre coaches sige. Ja, det har været den samme træning, jeg har kørt hele den periode, jeg har været hos dyret. Det eneste, der har været anderledes, det er, at jeg har haft pendul på, som jeg ikke har haft i dag, hvor jeg bare kan 2 sæt leg press i stedet for. Og det er primært på grund af det med lænden, som jeg nævnte før. Ja, der er sgu ikke så meget at sige til det. Banger session. Det er virkelig fedt at træne i sådan et center, hvor der ligesom er noget community. Sådan, der er flere, jeg kender, hvor man ligesom siger, nice, er du klar? Og man er sådan lidt, ja, det tror jeg. Jeg ved det jo ikke, hvad man er der for fanden. Men det er lidt fedt, det der med at have et kammeratskab, hvor folk ligesom støtter op med hinanden. Det er virkelig noget, man tager for givet, indtil man lige pludselig er i det. Ja. Jeg er ude.